In stille Susan fra dig til mig. En fylde af din hellige ånd. Du er min lovsang, og jeg hylder dig. Du løste alle mine bånd. Du sprængte hele min begrænsning. Gav nyt indhold i mit liv. Som en varm og stille vind. O Jesus, fyld mig. Du sprængte hele min begrænsning. Gav dit indhold i mit liv. Som en varm og stille vind. O Jesus, fyld mig. Halleluja. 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 Benjamin og Mette. Jesus, jeg visker dit navn. I dag frelse og fred. I dit navn er helse og liv. Jeg vil prise dig, Jesus, til evig tid. Jesus, Jesus, Jesus,
lytte til den her sang. Den er godt nok på engelsk, men det er, hvordan at Gud bevarer os. Og vi skal bare hvile trygt i ham. Altså, der er ikke nogen storm eller noget, vi ikke kan komme ud af, fordi for Gud er alting muligt og bare husk. Hvis ikke I allerede har den mentalitet, så prøv at huske på, at Gud er jeres forsørger. Og Gud giver jer, hvad I beder om, når I er klar til at modtage det. Amen. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. For when the fase, hvor jeg er klar over, at vi skal ikke bare lade tiden gå. Vi hørte en dejlig hilsen, om der er nogen, der havde et problem nede ved kysten. Det var nede ved Anken, på indersiden. Var det sådan, Max? Er det sådan, at det vi kan høre i baggrunden, det vil lige sige, det er et afrodansk samvær, hvor man faktisk har den tradition, at når der, man mister et familiemedlem, så har man en form for bønnenat. Og man samles for ligesom at bede for med hinanden. Det er det, der sker inde bagved, så I er klar over, at der er noget godt i den tanke. Helt sikkert. Vi skal passe på med, at vi ikke glemmer at gøre brug af den mulighed, vi har. Midt i det, at vi altså oplever, at der er nogen, der i vores samvær, uden at der er nogen, der har bedt for det specielle behov, der har været, så oplever vi bare Guds berøring. Og det er det, vi altså er blevet forkælet med hele det forgangne halvår. Er der nogen, der allerede nu vil fortælle, at du har mødt, eller han har mødt et behov, som måske ingen andre har vidst om og ikke kan have bedt, men herren har mødt det her undervejs, så er der mulighed for at ære Gud med det. Og hvis ellers, så vil jeg sige, du som har fået denne hilsen og har et problem med din knyst, tak Herren for, at han har mindet dig om det, og så tag imod det. Vi sad faktisk hjemme hos os og havde besøg af nogle mennesker, som, hvor den ene part afslørede, at i 28 år havde der været et problem omkring hjertet. Så det er da helt galt, at vi ikke har taget os af det for længst. Og pågældende var lidt i tvivl om man var i stand til at kunne tage imod den gave. Og så, mens jeg fik det fortalt, så tog jeg lige en ting, der var i nærheden, og så gav jeg den over til pågældende, som sad. Jeg har hverken sagt, om det var en mand eller en kvinde, så det er ikke et spørgsmål om, at vi skal ud. Nu forsvinder mine briller. Det skulle jeg aldrig have givet til dig, Arne. Men uden at tænke over det, så tog pågældende altså imod det her. Og sagde, men lige så enkelt er det faktisk, at vi kan tage imod det, som Gud har givet os. Halleluja. Halleluja. En ting, som jeg nu skal kigge lige ned på Frida. Jeg har siddet og redigeret vores optagelse fra forrige gang. Du var ikke med sidst jo. Men der kan jeg huske, at det var dejligt, at vi blev mindet om, at vi skal ikke tillade glemsomheds- eller forvirringsånd. Det skal vi ikke tillade. Vi skal tage et standpunkt imod det. Mange gange kan man sige, nå ja, når man er over 50, så skal man være forberedt på hvad som helst. Men den går ikke. Vi vil ikke være ofre på den led. Vi skal simpelthen tag et standpunkt imod det.
Der er nogen, der sidder og mimer til mig, og der er ikke meget lyd på. Jeg går lidt nærmere og skal se, om jeg kan høre. Hvad er det, jeg skal høre? Har jeg fået vredet armen helt om i ryggen og helt op i nakken. Det var slet ikke nødvendigt, fordi jeg havde faktisk sendt samme tanke før. Og hvis I har følt, at bordet har vibreret over i det hjørne der, så er det fordi Asbjørn, han sidder ligesom og siger, nu vil jeg godt have lov til at sige noget. Kom nærmere, Asbjørn. Please. Please. Er vi glade for, at Asbjørn og Inger er her? Ja, vi er så. Meget. Halleluja. Halleluja. Ja, du ved, den er faktisk klar. Tak for det. Jeg tror, jeg skulle sige lidt om den her USA-tur. Ja, whatever. Det var 18 dage, så det tager lang tid. Er I klar til det? Vi udvider med en time. Ja. Jeg har bare lyst til at sige, at for nogle år siden, der var der en mand, som hedder Chuck Pierce, som var inde i en stor sal her. Kan I huske ham? Ja. Nogen af jer måske. Han var sammen med en lille bitte dame, som hedder Sharon Stone. Og Sharon Stone kommer igen den sidste weekend i januar. Chuck Pierce, han er en stor mand med stor, flot, helt hvidt hår. Og sådan profet. Og jeg tænkte, wow, han sådan ligesom Jeremias, der kommer ned fra bjerget og siger noget, og torden og ild. Og, så når han er sammen, han skal sige, så går han op igen. Og så ser han, at ikke før det er gået et år. Og sådan var min fornemmelse af ham her. Men han siger, eller han sagde noget, som... Han sagde en masse ting. Maja forstod jeg ikke, og det var sådan i billeder og så videre, at sådan tænkte, jeg prøver at høre det igen. Men han sagde nogle ting, som jeg synes var rigtig, rigtig spændende. Og det var, at han siger, at der vil komme en ny tid. Det kan være at profetere. Ikke også? Men det han siger, det er, at den nye tid, der vil Gud komme til at gøre noget uden for kirken. Amen. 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 Men ikke adskilt fra kirken. Nej. Hvis nu han havde glemt den sidste del, så havde han været en falsk profet. Fordi at Guds menighed er Guds øjesten. Så derfor, når han siger, at Gud vil komme til at gøre noget nyt uden for kirken, ja, men ikke adskilt fra kirken, så tænker jeg, wow. Det synes jeg er spændende. Ja. Så det vil sige, at det som Gud vil gøre, er ikke bare noget, som er inden for de fire vægge, men det er der, hvor du og jeg er synlige i dagligdagen. Amen. Det er det, vi gerne vil. Og det er det, han så siger, han, det er der vækkelsen kommer til at ske. Amen. Det er der, den sidste og store indhøstning kommer til at være. Og når jeg lige siger det der, så har jeg bare lyst til lige at hoppe videre til vores USA-tur. Og bare lige sige en lille, lille smule derfra. Vi sidder og lytter til nogle mennesker, det kan lige så godt have været her, men nu var det bare et andet sted. Og der var der nogen, som vidnede. Og de her mennesker, som vidnede, de blev taget op, ligesom nu jeg blev taget op her. Og de vidner om, at de i deres familie, simpelthen var begyndt at ville tænke den tanke, jeg vil ikke leve Kristus-livet for mig selv, men jeg vil leve det fuldt ud for andre. Yes. Så de begyndte at simpelthen tale det i deres hjem. De begyndte at sige, mand og kone til børn, der var en lille dreng på 5 år, han sidder og lytter til det der, hvor mor og far siger, vi skal praktisere det med Jesus, og alle de der store flotte ord. Og vi ved jo godt, at det kan tage lidt tid at overvinde ufærdigheden og så videre. Men de siger de der ting, og den her lille dreng, han lytter med store, store øjne og store ører, og skal have fat i alt det, mor og far siger. Og pludselig en dag, hvor de var inde i, nu hedder det ikke Føtex, men sådan noget ligesom Føtex, så var han væk. Og der har han mødt en kvinde. Og den her kvinde, hun var så syg. Og hun kunne godt lige komme hen der i det her store supermarked og skulle handle ind, men hun led og havde det altså bare ikke så godt. Og det kunne den her lille dreng på 5 år godt se. Så han siger, ved du hvad? Jesus, han kan hjælpe dig. Inden midt i supermarkedet. Og da moren hun ser over, ej, der er min søn.
Så ligger den her lille dreng på 5 år hånden på det her store menneske. Ej. Og så beder han, i Jesu navn, kan du blive rask? Og det blev hun lige med det samme. Wow. Fantastisk. Sådan er det ting, der sker lige nu rundt omkring på hele jorden. Ikke bare i USA, men også i vores eget land. Vi har så mange vidensbyrd om, at ting, som ikke sådan er hokus pokus eller noget mærkeligt, men ganske almindelige mennesker møder ganske almindelige mennesker. Og der deler de hjerte, der deler de liv, og der fortæller de, at Jesus han kan møde dig lige der, hvor du er. Er det ikke fantastisk? Amen. Det er det, vi har bedt om. Yes. Det er det, vi har sukket efter. Yes. Og ved I hvad? Jo ældre du er, og jo mere du har bedt, jo vanskeligere kan det være, at når pludselig det kommer. Derfor så skal vi, som har bedt i overvis, være dem, som er mest åbne, og er villige til at gå foran. Amen. Fordi så kan vi blive nogen, der bliver hægtet af i svinget. Det vil vi ikke, vel? Nej. Vi vil få lov til at se, at det her, det holder hele vejen. Amen. Gud, han bruger os ganske almindelige mennesker. Amen. Og vi skal få lov til at dele hjerte med nogle andre mennesker. Og de skal få lov til at møde Jesus lige der, hvor de er. Amen. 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 Asbjørn. Ved du hvad, når du har mikrofonen, kan du ikke tage den igen? Hvad? Jo, du tager den nu. Skal vi ikke rejse os, og så skal vi opleve, at Asbjørn vil have en profetisk bøn ind over os. Det, du har allerede i gang med at sige det jo. Ej, jeg ved, prøv lige at sætte den bare lige en lille øjeblik. Jeg skal lige sige en lille bitte ting mere her. Jeg ved godt, klokken er 10, og vi kan synge den her fine sang, men det gør, når jeg spiller lige om lidt. Vi skal bare lige høre en lille ting mere. Kan I huske Finn Jæger, han nævnte for halvanden år siden, tror jeg det var, at han oplevede i Malmø, er det okay at sige det her? Alle tids. Ja. Han oplevede i Malmø, nu siger jeg noget sent som Finn, han ønsker, hvad jeg sagde. Han oplevede i Malmø, hvordan Gud leder ham til at invitere en mand til København her, som hedder Nikar, kan I huske det? Yes. Det kan nogen, der kan huske det. Okay, og hvad hedder det? Jeg kender Finn, og hvis Finn han oplevede sådan, så er det Gud. Fordi Finn han går ikke hen og bare sådan lige slynger om sig med sådan nogle ting, hvis ikke det er Gud. Så når at det er noget Finn oplever den slags, så kan vi være helt sikre på, at Gud har talt. Og der sker også det, at mange, mange år før, 12-15 år før, er der en profet, som profeterer i forhold til Danmark, at der vil komme en mægtig vækkelse. Og nu skruer vi tiden tilbage, så den her profet profeterer ind over Randy Clark, at når at du sætter dine fødder på dansk jord, så vil det komme til at ske mægtige ting. Gud vil komme til at bruge dig, og det vil komme til at ske mægtige ting. Det er ikke sikkert, det er helt overrettet, men cirka i den retning. Og vi oplevede, at den her mand kom. Personligt synes jeg, at jeg blev skuffet på den måde, at det, jeg har set frem til, skete ikke. Udfordringen skrev en artikel om manden og spurgte ham, synes du, at det, som du havde regnet med, at det kom til at ske? Nej, siger Randy Clark. Det kan man læse om i udfordringen. Derfor var det let at sige ja til en ny invitation, der Finn inviterer ham igen, og hvor han var her i år. Og der skete mange flere ting. Så om søndagen, så bliver det jo det sidste møde, og alt det var i maj måned og så videre, så sidder Finn og fingerpressen i huset og flere forskellige op på et kontor heroppe. Og jeg sneg mig indenfor og fik lov til at være med. Og der hørte de sidde og snakke om det kunne være fint, at han kunne komme igen på et eller andet tidspunkt. Og gerne i 2014. Og de kigger i kalenderen og finder ud af, at det er fuldstændig umuligt. Det kan ikke lade sig gøre. Og så siger seniorpræsten, så siger han, jo prøv nu det, jeg har et ønske. Og jeg sidder bare sådan, jeg tænkte den her tanke, man kan ikke bare sidde og komme med ønsker nu, når det drejer sig om en mand, som rejser rundt på hele jorden og har sin kalender fyldt i 3 år ude i fremtiden, så sidder du og har et ønske om et specifikt besøg på et eller andet tidspunkt. Og han siger, jeg vil gerne, at han, du, Randy Clark, kommer til at være med i følge weekenden efter påske 2014. Det var da meget konkret.
Og jeg tænkte, det her det går bare slet ikke. Så var vi i USA og sidder derovre og sidder og snakker og møder de forskellige mennesker. Og der møder vi også med Niklas. Nu skal jeg gøre det kort. Men da vi sidder en meget sen aften, nat, inde på hans kontor, eller inde på hans konferencerum, der sidder nogle forskellige mennesker, kigger sådan helt rødbetynget ned i deres computer, og sidder og prøver at se, om de kan finde det. Der var ingen mulighed for, at han kunne komme igen. Og så pludselig er der en mand, der kommer ind i rummet, og så siger han, har I set den e-mail, der er kommet fra Taiwan? Og det var der ikke nogen, der havde. Der er lige kommet afbud fra Taiwan, så vi har i grunden en weekend fri. Så siger vores seniorpræst derude, så siger han, hvilken weekend er det? Og det var så den sidste weekend i april, altså weekenden efter påske. Jeg tænkte, wow, det her det er jo fuldstændig i samtråd med det, som Finn Jegor fik lov til at opleve for halvandet år siden. Så Gud er i færd med at gøre nogle ting, og Gud han kan der svare specifikt. Han kan få nogle mennesker fra Taiwan til at flytte sig, sådan at det, som han ønsker at gøre i vores land, det kan ske. Er det ikke fantastisk? Jo. Ja, jeg har bare lige lyst til at nævne det. Amen. Så lad os rejse os op, men nu er det gået 500 år siden. Tak Jesus, at vi får lov til at være en generation, som oplever det mest spændende af hvad den her jord har budt på her. Jesus, tak fordi at vi er lige nu i den mest profetiske tid med opfyldelsen af det, du har skrevet dit ord her. Og Jesus, vi beder lige nu her, at os som er her, vi får lov til at få mod, frimodighed, vi får nød her, for at være med og række dit evangelie ud til mennesker, som virkelig har brug for det her. Og Jesus, at vi ikke er nogen, som bare haster afsted fra et møde til et andet, men Jesus, at vi får lov til at få øje for de mennesker, som vi ser på undervejs her. Jesus, vi beder lige nu her, at du møder os, du møder vores familie, du møder vores børn, du møder vores slægtninge, du møder de mennesker, som vi har bedt for i årevis, vi har kaldt på dem, vi har råbt på dem. Og Jesus, vi beder også om, at de mennesker, som har vendt dig ryggen, Herre, de må vende tilbage. Jesus, vi kalder på dem i dit her eget hellige navn. Jesus, vi kalder på dem. Kom tilbage. Kom tilbage. Kom tilbage i Jesu Kristi Nazarets navn. Jesus, vi beder om, at du møder den spiller Finn og hans familie. Og lige nu, her. Herre Jesus, vi beder om, Herre, en ny og spændende tjeneste, Herre, som må få lov til at åbne sig for ham, for dem. Og Jesus, vi beder om, at dit rige må få lov til at være stærkt ind over dem, Herre. Og Jesus, vi beder om, at det, som de kan se ud, som de mangler i dag, at det må de kunne række ud og røre ved i morgen, Herre. I Jesu navn. Amen. Amen. Herre velsigne dig.
Hi, I'm Don Moen, and I want to say a big hello to all my friends in Denmark and Scandinavia, and let you know that I'll be visiting Scandinavia for my very first time, December 19th, 2013, at the Culture Center in Copenhagen. It's going to be a great night as we celebrate Christmas together. I'll be singing some of my favorite songs and be joined with some of the top gospel artists in Denmark, like Linda Andrews, the Absolute Gospel Singers, and many, many more. It's going to be a great night to celebrate Christmas together. So come join me. Get your tickets now. I look forward to seeing you soon.